Hej og velkommen her til serveren Thundertown. Det er en ganske almindelig Minecraft server. Ingen ting, men nu her skulle det gerne blive en bucket server, så hold da opmærksom. Lige nu der er vi ved at bygge et tårn, så skal lige ned og have noget glas. Nå okay, vi behøver ikke glas, siger han. Jeg snakker på Skype med ham. Jeg ved ikke helt, om I kan høre ham. Nej, jeg ikke kan. Nej, jeg gider ikke til nu. Så kan vi lige vise jer lidt rundt her. Det der, det er bygget i survival. Stort set det hele. Så har vi hernede. Der er nogle værelser. Mit værelse. Og Tanders værelse. Han sagde, det er bare det smukkeste. Så går vi lige ud og ser her. Og hvis I har nogle idéer til, hvad vi kan bygge, så må I gerne smide det ned i kommentaren. For vi keder os lidt med, hvad vi skal bygge for tiden. Som man kan se, så har vi et lille materialerum her. Bare lige. Ej, så lukker han mig ud. Det var faktisk meningen, jeg vil have dig til at dø. Ja. Jeg prøver at dræbe ham, så okay, men vi ser os lige lidt rundt her. Det bliver et kort afsnit i dag. Så. Ja, forresten, vi skal lige vise mine her. Det havde jeg glemt. Det er sådan en stenmine, hvor vi hugger brosten. Fordi vi skulle lave sådan en tårn og sådan. Der er lidt af hvert. Wow, der var lava. Det var inde i et andet rum der. Her har vi så stenminen. Det kan godt være lidt farligt. Der var lige noget iron. Tager vi lige til. Så kommer lige lidt brosten her. Men jeg fortsætter med at lave en hjemmeside, men indtil videre så kan I skrive til min mail, nico726, om I må komme ind på serveren. Så bare skriv en lille ansøgning der, hvorfor I godt vil ind på serveren. Men I skal have Hamashi help desværre sådan. Her på tiden indtil. Vi ser om vi kan få en bucket server, og til sluttede hans ruter uden Hamashi, men vi ved ikke helt. Nede i stedet. D&D. Hvorfor altid mig, mand? Noget at sige en smadrer. Jeg står altid sådan et sted, hvor... Når jeg tænder TNT, så står jeg altid sådan... det er typisk mig, så står jeg altid sådan et sted, hvor det er mig, der bliver skadet, og jeg ikke kan komme nogen vejen. Jeg er så uheldig, det er helt vildt. Nå, men
Vi kan også lige lægge et link til... Ja. Jeg lægger et link til hjemmesiden, når den er færdig. Delen af det, du bygger. Så hvis jeg ikke kan komme op nu. Vente. Au, for delen af. Ja. Vi slutter nu. Vi må sige tak herfra.